sammen i dag er den 13. dag, vi bliver hjemme på grund af virussen. Og Martin står også, så vi har fundet på det her. Jeg har fundet på lejen. Hun har også fundet på nogle af tingene. Her er der vand i den her. Og her er der noget playsand. Det er det her. Og det er lyserødt. Det er min storsøster, har noget grønt. Fordi at vi har... Så det her, det er mig, og det har min storsøster. Og så, så skal vi faktisk... Vi lærer til, at jeg lige var blevet 3 år, men jeg er 7. Og det er Sara hjælpet mig med at fejre den. Og så fik vi sådan en her. Og så, fik jeg et kæledyr, der ligger her. Den lille bitte lysrøde skildpadde. Prøv at se, hvad det sejeste er ved den. Og så... Så kan man sprøjte vand ud. Og når det skal tørres, putter vi dem her. Og så skal den et af dit dejlige hjem igen. Jeg kan ikke engang finde hjemme. Der. Det var det hele. Pas på hinanden, og jeg håber, I har det godt. Farvel.